God aften. I aften skal vi høre en bog, der er skrevet af salige Thomas Vinding, som jo er far til Kasper og Alberte. Vinding, som de fleste kender, sig en ophavsmand bag mange fede ting, lavet på DR i sin tid. Blandt andet Supercarla, som jeg jo husker, og måske nogle af de andre ældre mennesker som mig, husker måske Supercarla. Men nu læser vi Han er tosset, sagde naboerne, af Thomas Vinding. I et lille bitte hus i en temmelig lille have boede Peter, som alle grinede af. Her står Peter så i sin have med en høne i famlen. Peters naboer havde store huse, store biler og fine haver. De holdt store fester og havde meget ondt i hovederne om søndagen. En af dem var murer, en anden arbejdede i banken, en var sygeplejerske og en var direktør. De var alle sammen noget. Peter var ikke noget. Men han havde høns, som lagde æg, og hans køkkenhave var fuld af grøntsager. Naboerne havde blomsterbeder, græsplæner og havemøbler og supersmarte plæneklipper og hækkeklipper, som larmede hele dagen. Lad mig se der. I Peters have var der ingen fine blomster, men temmelig meget ukrudt. Og det var godt, for hans kaniner elskede mælkebøtter, og hønsene var helt vilde med brændenælder. Og Peter syntes, det var så hyggeligt at ligge på knæ og plukke mad til dyrene. Her ser vi, Peter ligger der og plukker mad til alle sine dyr. Han er tosset, sagde alle naboerne. Hvis der kom ukrudt i deres haver, så sprøjtede de med gift, og hvis der kom fugle, så smed de dem ud. Peter havde hverken brusebad eller håndvask eller WC. Han vaskede sig ved et lille fad, som stod ved pumpen ude i haven. Og når han skulle på WC, satte han sig på en lille spand, som stod i et lille hus. Og her ser vi så, at Peter han står og vasker hænder ude i haven. Når spanden var fuld, så tømte han den i et hul, han gravede i jorden. Og på den måde kom der mere og mere muligt i hans have. Han er tosset, sagde naboerne. De havde store badeværelser med varme i gulvet og badekar og brusebad. De havde vaskemaskiner og tørretumbler, og de havde masser af vand i hanerne. Her ser vi så naboerne med deres badekar og alt muligt, hvad de ellers har. Tænk. Peter vaskede sit tøj i et lille fad og hængte et tørre på en snor. Når det regnede, tørrede han det over kakkelovnen. Om vinteren skar han grene af træerne, som stod i hegnet og sad brænde til hele året. Han er tosset, sagde naboerne. De havde masser af varmeapparater, og hver måned kom der en bil med olie til deres oliefyr. Se, hvad der kommer. Tankbilen med lidt. Fjul. Det gik så godt, så godt, så godt. Men pludselig gik det ikke så godt. Vandet blev dyrere, og olien blev dyrere. Og benzinen blev dyrere, og alt kostede penge, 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 penge. Og der kan vi se her, hvordan de sidder, naboen sidder og river sig i hovedet, fordi at de bliver fortvivlet over, at alt koster så mange penge. Og det blev værre endnu, for nogle af naboerne mistede deres arbejde. Farvel og tak, blev der sagt. Dig kan vi ikke bruge. Ham, der var murer, var pludselig ikke murer længere. Ham, der var bankmand, var pludselig ikke bankmand mere. Og hende, der var direktør, var pludselig ikke direktør overhovedet. Først var de noget, og så pludselig, så var de ikke noget. Og så gik alle dem, som ikke var noget, hjem. De solgte bilerne og skruede ned for varmen og sad i tykke sweatre og kiggede ud af vinduerne. I hvert hus var der nogen, som ikke var noget. Og de græd, og de kedede sig. Men Peter, han var stadig Peter. Se ham, Peter, sagde naboerne. Der er nogen, der har det godt. Han har både kål, kartofler og gulerødder og æg. Det kunne være, man skulle lave sig en køkkenhave. Men hvordan gør man?
Det vidste Peter. Han hjalp dem med det hele, og de kunne få både frø og planter og kyllinger hos ham. Og han var fuld af gode råd. Og da efteråret kom, havde de så mange grøntsager, at de kunne sælge dem ved havelågen. De havde kældrene fulde af kartofler og kål og gulerødder og rødbeder og pærer og æbler og masser af flasker med saft. Men de havde stadig ikke noget arbejde og næsten ikke nogen penge. Men de var meget gladere og meget sødere ved hinanden. Og Peter, sagde de, han er nu ikke så tosset. Jo, sagde Peter, jeg er lidt tosset. For alt det, I er så dygtige til, det kan jeg ikke. Men det, jeg selv kan, det er jeg god til. Det er derfor, jeg er så glad. Og nu skal I se, hvad jeg er allerbedst til. Så tog han en gammel dåse og sparkede den op i luften. Og da den faldt ned igen, greb han den med hovedet. Og naboerne, som så det, tænkte, det må vi også lære. Og så fik de noget at øve sig på. Og her ser vi lige Peter, der sparker til en dåse, og alle naboerne, der kigger på. Og det var simpelthen klip, klap, klude. Så er Thomas Vindings historie ude. Og hvis man lige tænker sig lidt om, efter man har hørt den her fantastiske bog, så kan man måske drage nogle små paralleller med, hvad der faktisk sker i øjeblikket i Danmark og i verden. Held og lykke til os alle sammen.